Yes. Yes. Vi har haft en lille konkurrence kørende på Facebook, min kusine og jeg, hvor vi har bedt folk om at nominere andre, de synes, der fortjener en overraskelse. Og vi har så valgt at overraske med flødeboller, og det har vi valgt at gøre, fordi vi kan. Camilla har lavet sådan. Jeg har lavet sådan. Og nu er vi på vej ud til den første, så følg med. Hej. Vi har haft en konkurrence kørende på Facebook, hvor man kunne vælge at nominere nogle folk, som man gerne vil give en overraskelse og gøre glade. Og din datter har nomineret dig til at vinde, fordi at du har en helt fantastisk livshistorie, og du er en stærk en kvinde med meget viljestyrke og meget stærk. Så derfor så kommer vi med flødeboller til dig. Ja. Så dem håber vi, du vil nyde og blive rigtig glad for. Men det er jo bare, der har fødsel. Men det er dig, der har fortjent dem. Og så må jeg hellere bare. Ja. Øj, din tak. Værsgo. Nej. Nyd dem. Vildt for dig. Elise nu. Vi ses. Så er vi på vej ind til den næste. I er blevet nomineret, og folk, der er blevet nomineret, har vundet vores flødebolle. Har fortjent en overraskelse. Jeg har nomineret dig. Du har fortjent en overraskelse. Jeg vil gerne nominere min mor Bento, og egentlig så har vi nomineret dig. Og din søster Abby har nomineret dig. Så I har vundet flødeboller. Ej, hvor fedt! Hvad? Det var jeg skulle have. Det var så lidt. Jeg håber, I nyder. Ja, det kan man tro, vi gør. Det er helt almindeligt, jeg ikke lader Kristen hacker. Det er godt. Super. I også. Ej. Det passer lige til kaffen i eftermiddag. Ja. Super godt. Ja, det gør det. Det vil vi gøre. Tusind tak. Så der er flødeboller og lidt ekstra til dig. Os. Yay. Værsgo. Tak. Hej. Jeg sidder bare og læser forsikring. Gå hjem. Lidt ældre, lidt senere. Fordi du gør en masse godt frivilligt arbejde. Så det vil du gerne have, at du vandt for. Så derfor så har du vundet flødeboller. Okay. Det er fedt. Yes, spændende også. Rigtig god weekend. Tak. Yes. Og du bare fortjener de her flødeboller, fordi du har været igennem så meget. Så vi har lavet flødeboller til. Ej, okay. Tak, altså. Jamen, tusind Og der skal være nok til jer alle sammen. Tusind tak. Tusind tak. Det var så let. Håber du nyder dem. Ja, det gør jeg. Det var godt. Tusind tak. Det var så let. God weekend. Fordi du gør en hverdag så nemt for alle andre med dine smerter.
og en god mor og en god mormor, og du er holdepunkt for familien. Så derfor så er du blevet nomineret, og du har vundet flødeboller fra os af. Kan vi ikke byde på et eller andet? Hun fortsætter bare med at tage vare på hele vores store familie. Længe leve mødre! Ja, dejligt. Kan jeg vide, hvad det er? Nej, jeg ved det. Det er Jeg synes, du er så dejlig, og alt det, du har været igennem. Så der er Er det rigtigt? Hej, ja, Værsgo. Tak. Hvad skal jeg sige? Du skal bare sige tak. Jeg har snakket vildt med Lasse. Med tår i øjnene. Fordi du er sådan en god ejer for dine nevøer. Fordi at du er en rigtig, rigtig god søster. Så du har vundet flødebollen sammen med en masse andre. Og Tora var en af dem, der også havde vundet. Og det var i hende, I spurgte, hvor jeg blev. Ja. Ja. Hun er så dårlig. Fuldstændig. Jeg kender hende også fra... Jeg sagde det jo. Så tillykke med det. Du kan takke din søster. Velbekomme, Elis. Bye. Bye. God weekend. Yes.